Søndag til torsdagens workout, det vil sige, at vi er lige ved at være ved enden af den her træningsuge, så bare giv den fuld gas, inden I har to aktive hviledage foran jer. Og fortæl os endelig, hvad I synes om dagens workout. Vi elsker at høre fra jer, vi kan ikke sige det nok gange. Så lad os bare komme i gang. Sidekick. Og selve øvelsen den ser sådan her ud. Står med afstand mellem benene, kommer ned her, så hopper vi ind, ud og sparker op til siden med det ene ben, ind, ud og sparker op til siden med det andet ben. Her er det vigtigt, at I så vidt muligt bliver nede i knæene under hele øvelsen. Har en smule bøjet knæ, når vi sparker op til siden, sparker så højt op I kan, virkelig mærke efter her, så vil jeg tro på siden. Hvis det er for hårdt det her med at holde balancen, alternativt kan I holde fast I et bord, en stol, et eller andet lige her i nærheden, som I kan støtte jer til. Og så ellers bare så langt op med benet I kan, hoppe ind, ud og op med modsatte ben. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en side plank med et front crunch og et back kick. Så selve øvelsen, den ser sådan her ud. Så vi kommer op her og ligger, eller står, sørger for at spænde op i kroppen, skyde hofterne, hofterne op mod loftet. Og så er det faktisk det øverste ben, I skal have vægten på, så I løfter det nederst en smule fra jorden. Så kører I ind under her, cruncher sammen og sparker bagud så langt I kan. Så ind under igen her og spark bagud her igen. Hvis det er for hårdt, alternativt kan I komme ned på underarmen. Det er lidt nemmere på skulderen, derfor det lægger ikke lige så stor belastning på. Så hvis det er nemmere at prøve jer frem, så kan I også bare lige komme her til støt med foden for lige at få en pause. Kom ind igen her, crunch sammen foran og ind her. Det er en super udfordrende hård øvelse, så prøv jeg virkelig frem. Mærk efter, hvor I føler den mest behagelig. Og så ellers, så bare gør det, så godt I overhovedet kan. Den næste øvelse, vi skal igennem, det er den samme som den forrige, bare på modsatte side. Så det er helt samme princip. Kom op her, læg vægten på jeres øverste ben, andet ben tilbage. Så kører I frem, cruncher ind under, og skyder tilbage igen her. Så sammen her, og skyder tilbage. Og hvis vi gør en smule nemmere, kom ned på underarmen og lad være at sparke lige så langt tilbage I bagud. Den sidste øvelse, vi skal igennem I dag, det er en push-up med en squat og et front kick. Så selve øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Så vi kommer ned her, så ser vi push-up her, hop frem, squat, front kick her, front kick igen tilbage, push-up her, hop frem, squat lige ned, løb front kick og front kick her. Så det skal huske på, ved jeres push-up, det er, at I spænder op I hele kroppen, har en godt lille kropslinje. Og hvis det er for hårdt alternativ, kom ned på jeres knæ, lav den så godt I overhovedet kan. Og så ellers her, hvis det er for hårdt at hoppe frem, kan I alternativt træde frem her. Når I kommer hertil, så skal I kun lige lave en lille vip her. Sørg for at holde øje med jeres knæ, forbliver bag jeres tær, sæt det så langt ned I kan. Sæt af, kom op, spark frem, og prøv at se, om I kan nå jeres fod. Hvis ikke I kan det helt fint, bare stræk efter det. Her igen, squat ned, husk, sæt det tilbage, hold øje med knæene, op, direkte op, spark frem, og se, om I kan nå jeres fod. Ellers spark så langt frem, I overhovedet kan, eller så højt op, I kan, ned igen, og forfra.